Det er igen. Hej. Mit navn er Bradford. Og jeg er Hansi, som altid. I dag vil vi teste energidrik. Vi har en Kult. Vi har en Burn. Vi har en X-Ray. Så har vi den bedste. Red Bull, det er sådan den mest kendte. Så har vi en Hustler, som nogenlunde er det samme som en X-Ray. Det ser det i hvert fald Efter vores mening, men ja, vi kan selv og smage en dem Burn bagefter. Juicy. Og så har vi En Kult Cola. Okay, og i dag har vi så tænkt os, at vi skal, mig og Bradford, vi skal smage alle dem her. Så hvis vi bliver lidt hyper, så slukker jeg ikke. Nej, lad være med det. Vi har brug for seere. Vi har ikke så mange. Så. Okay. Men tager jeg ikke, at vi sidder og spiser chips. Det gør vi også. Bare køb nogle. Det er buckles. De er gode. God. Perfekt. Okay. Det er mine. Vi vil starte nu, og så ja. Vi starter Hvad for bare en med. skal vi starte med? Ja. Skal vi ikke starte med en almindelig Kult? Jo. Nej. Jo. Ej, Den almindelige Kult eller en Red Bull eller... Og vi skal sige, at den koster. Hvad var det blevet nok? 34 kroner literen. Ja, Det er 34 kroner literen. Det er en halv liter. Og den kan så også fås i andre størrelser. Ja. Og den er købt i Superbest. Mhm. Og der er pant på Panda. En krone. Ja, det er 1 krone. Du hælder bare lidt op, Hansi. Lille Mathis. Hestepis måske. Ja. Det er sikkert også det der. Det ser sådan her ud. Det ligner meget pis. Meget gennemsigtigt. Meget gult gennemsigtigt. Ja, nu må vi så til at smage den her. Så den rigtige vinkender. De kører rundt i glasset. En rigtig energidrik kender, den drikker bare med det samme. Ja, hvad synes du, Bradford? Jeg synes sådan Jamen altså, lidt sur. ja, den har sådan meget citron, smag. Synes du ikke? Jo, Ja, sådan lidt sur. men den er god. Ja, okay. Den er god. Vi slutter af med bedømmelserne. Hvad? Vi slutter af med bedømmelserne. Skal vi tage en guldkugle nu? Det kan vi da godt. Ja. Skal vi prøve den? Det er den her. Den koster... Den købte på tilbud i Superbest. Ja, Så det koster 20 kroner literen, men normalt koster den også 34 kroner literen. Det er ligesom den almindelige kugle. Og det er altså, nu den er på tilbud i Superbest. Det ligner meget cola. Det er sådan cola. Ligner fuldstændig cola. Bare tage op til stregen. Ja. Det lugter også lidt cola. Det smager garanteret også bare cola. Ja, det tror jeg også. Og så smager vi den. Skål. Det smager fuldstændig af cola. Så smager det cola. Det er ikke andet. Nej, det synes jeg ikke. Jeg synes, cola er sådan med, cola med en bismag. Jamen, det har sådan... Jeg synes, den har sådan en eftersmag. Ja. Sådan lidt sød. Sådan... Det er god. Ja. Tak. Tak, Bradford. Ja, skal vi... Der røg lidt den smag. Den venter vi lidt med så. Ja. Skal vi tage en Red Bull eller Burn? Så tager vi ikke en Burn. Skal vi Burn Juicy. Burn Juicy? Det er... Hvad den? Det var faktisk en ret dyr en. Ja. Hvad var det blev om? Den koster 17 kroner. Det gjorde de her også. Ja. De er bare dobbelt så store. Så det vil sige, den koster 68 literen. Ja. Det er sådan rimelig dyrt. Rimelig Nu må se dyrt. om den... Lever op til sin pris. Ja. Det håber vi. Det er mig, der har betalt. Hvem betaler halvdelen? Bare ikke endnu. I morgen. Håber jeg.
Ja, okay. Den har lidt mere gul farve, lige lidt æblejuice måske. Ja, det Eller sådan en Den lugter lidt, appelsinsodavand. lugter lidt mærkeligt. Godt. Ja. Nu har den en farve her. Hvis I ikke kan se den, så... Ja. Skål. Den har meget appelsinsmag. Ja. En appelsinjuice. Okay. Den er god. Og ja, her står så... Og læs Bradford, hvis du kan læse det. Altså, der står lige der. Læs det. Du må ikke sige det. Ja. Ja. Eller, den er ikke for dem, som går tidligt i seng. Se, det står her. Vi skal finde lige der, finde det. Det står her med rød skrift. Lige der. Der står der. Der. Jeg skal I kan se det, hvis I køber den. Den smager faktisk ikke så godt. Jeg kan ikke lide den. Kan du ikke? Hej. Jeg synes, den smager fint. Det var første afdeling. Er vores.